Goddag og velkommen til Computernørd. I det her afsnit af Computernørd, så vil vi igen kigge på videoredigering. Og det er anden del og også sidste del af en lille to-part serie omkring det her emne. Jeg har taget udgangspunkt i et gratis program, så alle kan være med, og det hedder DaVinci. Det viser dig, hvordan du downloader det i første afsnit, så der kan du jo finde det på Team Midtjyllands Facebook- eller YouTube-kanal. Men det behøver du sådan set ikke for også at lære nogle andre tips og tricks omkring videoredigering generelt, så du behøver ikke at se det første afsnit for at være med. Så sidste gang der kiggede vi på, hvordan man downloadede programmet, men vi kiggede også på, hvordan man sådan redigerede sådan en simpelt videoredigering og også lyd osv. I dag så vil vi kigge på noget lidt mere spændende, så vi tager i gang vi tager hul på effekter og også hvordan man kan ligesom redigere tekst og lignende ting. Men ja, der er sådan set ikke så meget mere at sige. Lad os bare hoppe direkte ind i det. Det næste, der så er, den slår jeg så frem. Det næste er, det er effects library, altså effektbibliotek. Lad os prøve at se, hvordan de fungerer. Her kan man se, heroppe er der lyd. Nu er vi oppe i... herude i venstre side kan man folde forskellige ting ud. Den første, det er toolbox, altså værktøjskasse. Lad os starte med den. Når vi trykker på den, så er der forskellige kategorier. Der er video transitions, altså transitions, det er overgange. Så er det lydovergange, titler, generator og effekter. Så lad os lige tage dem, så vi kan forstå, hvad de handler om. Videoovergangen her. Nu prøver jeg at dobbeltklikke her. Nu prøver jeg at se, om den kommer på videoen. Så kan I se, at der var en anden form for overgang her. Det var den overgang, der hedder Additive Dissolve. Og de har alle sammen en forskellig måde at, ligesom at fade over i det næste klip. Men overgang, det er altså, hvordan det ser ud fra klip til klip, når den skifter. Så lad os lige kigge lidt nærmere på det her. Det er lidt svært at finde rundt i det her. Der var vi. Så kan I se, så sker der et eller andet her. Hvis man trykker... Selve overgangen, den sidder her, den kan man trykke på, og så kan man slette den med backspace. Så jeg prøver en anden overgang. Blur dissolve. Så ligger man i slutningen af klippet. Nu skal jeg lige få det til at passe. Sådan der. Nu ligger den der, og så ser jeg, hvordan den ser ud. Så slører den over i det andet. Så kan man trække længden på det, hvor langt det skal sløres. Så begynder det allerede at sløre her. En anden form for overgang, det er den, der hedder cross dissolve. Lægger vi den her. Og så fader den ligesom over i det andet her. Det ser ud til at lagge en del, så det er ret svært. Det kræver ret meget for computeren ligesom at køre de her overgange, så det kan godt være lidt svært at se, før man faktisk eksporterer det, hvis man ikke har en stærk nok computer. Sådan er det i hvert fald på min. Men der kan man jo effektivt sådan lære de forskellige overgange at kende og vide, hvornår de er fede. De er sådan forholdsvis ret simple, så man kan hurtigt lære dem at kende, og så ved man, okay, når man sætter den derind, så virker det godt. Og så ved man også, hvor mange sekunder det skal være. Nu prøver vi at tage den næste her. Sletter den her. Dip to color. Så laver den ligesom sådan, hvor den går over i en farve, og så over. Og der kan vi også kigge på de andre, men det behøver vi sådan set ikke nu. Og dem her, det er solve her. Det der er med de her overgange, det er, at de kan hurtigt blive ret sådan cheesy og ret sådan 90-agtige. Det kan hurtigt se sådan ret dumt ud. Så det er vigtigt lige sådan at vælge sådan... at bruge dem, når det ser fedt ud, og ikke, det kan hurtigt blive sådan lidt kikset i hvert fald. Så det er i hvert fald værd lige at bemærke, når man benytter sig af dem. Herunder har vi noget, der hedder Iris, så lad os prøve at kigge på det. Ja, apropos cheesy 90-agtigt, så kan vi se her, så laver den sådan en overgang, hvor at, man kommer ind igennem en pil.
Men på den måde kan man faktisk også, altså hvis man vælger at køre den æstetik fuldt ud, så kan det også blive ret fedt, og så kan man lave nogle ret fede ting. Så det er ligesom nogle specielle overgange her. Der kommer et øje og så videre. Så er der også motion her. Så bliver videoen skubbet. Så lad os se, hvordan det ser ud. Det er ligesom et slideshow, hvor den bliver skubbet fra side til side. Så er der også shape, altså former. Det er for eksempel stjerne. Hernede er den kategori, der hedder wipe. Lad os se, hvordan det ser ud. Så der er ligesom sådan en klokke her. Så der er mange forskellige. Men jeg plejer at sige sådan less is more. Altså det er godt betalt sig at bare bruge de mest simple, medmindre man virkelig gerne vil lave en eller anden ekstravagant effekt. Og det er selvfølgelig også i orden, hvis man vil det. Det næste, vi har i vores værktøjskasse, det er titles. Titler, det er ligesom en måde at bruge tekst på i programmet. Nu prøver vi at hive en title ind her. I starten af det hele. Og så kan I se, så kommer en lille titel her, sådan en meget simpel en. Så kan man trykke på den. Skrive TV Midtjylland. Af Kasper. Så prøver jeg at zoome ind hernede. Så kan I se, så forløber den her. Og så kan man jo lave den længere, hvis man vil. Og trække i den, som man nu synes passer. Man kan også lave nogle andre titler her. Lad os se, hvordan det ser ud. Det er den samme bare i siden her. Så er der også en funktion, som er ret fed, der hedder scroll. Så kan I se her. Scroll, altså det er ligesom når en ting den forløber sig over skærmen. Lad os se hvordan det ser ud. Det er jo nærmest sådan lidt, det kunne være sådan lidt Star Wars-agtigt, hvis man lavede det sådan. Når man trykker på de her titler, så kommer den menu op herover, som ligesom er vores tekstmenu. Så kan man skrive det her, hvad der skal stå, og så kan man formatere det også. Hvis I hører pilen hen til hvor det står, så er det lidt nemmere, fordi så kan I se hvad vi laver. Der er størrelse her. Tekststørrelse, så hvor det er i billedet, om det er midtercentreret, om det er højre justeret eller venstre justeret. Så fonten her, altså skrifttypen, det kan man bruge ret meget tid på ligesom at styre. Og så er der her, at nogle gange kunne man for eksempel godt vælge, at den skal være kursiv. Det kommer lidt an på, hvilken skrifttype man bruger. Det er ikke alle, der har det. Så er der farve. Så kan poppe et farvehjul op her. Ligesom vælge de forskellige farver. Nu kan jeg trykke OK i stedet for. Så kan man lave en drop shadow, altså en slags skyggeeffekt. Lad os kigge på det. Se om vi kan få noget af det. Nu kan jeg se, at farven er sort, så det duer ikke på en sort baggrund, så lad os lave den hvid i stedet for. Det er måske en funky farve, som vi kan se. Jeg prøver lige at sætte en baggrundsfarve for at se, om det kommer frem så. Det synes jeg ikke rigtig gør forfærdelig meget. Lad os prøve at hive den her titel eller den her tekst ind ovenpå det hele, sådan at den er ovenpå her. Ja, min drop shadow, den har jeg ikke så meget held med. Det kan være, du får mere held med det. Og baggrunden, den ved jeg heller ikke. Men i hvert fald kan man slukke
de forskellige effekter fra og til. Lad os se her. Herovre i, kan man også trykke på video. Og så kan man lave nogle andre ting. Man kan for eksempel sige, at opacity, det er en generelt begreb, man vil støde på i flere steder i forskellige programmer. Og det er gennemsigtighed. Så hvis den er på 100, så kan man se det hele. Og hvis den er lidt, så kan vi se, hvis vi skruer ned her, så bliver den mindre og mindre synlig. Man kan også ændre på, hvordan den ligesom blender ind i baggrunden. Og det kan have nogle ret fede artistiske effekter. Lad os se her. Nu gør jeg lige teksten lidt mindre, så den fylder det hele der. Og så ændrer vi blende-metoden. Nu gør jeg bare forskellige igennem, fordi så kan I se, at de ligesom har forskellige effekt, og det kan man lave nogle ret fede ting med. Så det anbefaler at lege med, hvis man laver nogle ret fede visuelle ting. Det kan i hvert fald blive ret fedt. Så kan man tænde og slukke det her. Det fede er, at man også kan lave det, der hedder automatisation. Og nu kommer jeg over noget, der er lidt mere avanceret, men det er også noget, der kan være rigtig brugbart. For eksempel kan man have en automatisation, man sætter. Nu hiver jeg os hen til starten af det her klip med det her. Så skruer jeg helt ned for opacity. Og så sætter jeg et mærke der. Så flytter jeg mig hen til slutningen. Og så flytter jeg opacity op. Og så vil vi kunne se her, at den ændrer sig. Så er det ligesom et forløb i, hvor gennemsigtig den er, fordi vi satte et mærke. Og det kan man gøre med mange forskellige effekter. Lad os kigge på transformer her. Den er måske lidt mere spændende. Nu har jeg slettet den her ved at trykke på den, så nu skulle den bare gerne være i 100 hele tiden. Så hvis man går ned i transformer, så kan man ændre sådan størrelsen af forskellige måder. Man kan for eksempel da zoome, så kan man zoome ind og ud. Og der kan man også lave en ret fed transformation eller automatisation. Nu går vi hen i starten af klippet, og så sætter vi zoom med 0 og trykker på vores knap her. Så flytter vi markøren til slutningen for eksempel, og så sætter vi zoomen op. Så kan I se her, at den ændrer sig over tid. Selvom det hakker, så kan I se, at den ligesom zoomer længere og længere ud og bliver større og større. Man kan også lad os fjerne det igen, som vi bare sætter zoomen i 100. Så kan man rotere dens vinkel. Man kan også det der hedder warp den, altså sådan gøre den helt underlig og sådan og ændre i hvordan perspektivet er på den, kan man sige. Så kan man gøre den helt helt speciel her. Man kan også flip den, altså spejlvende den. Horisontalt og vertikalt. Og så kan man forskellige ting. Men det er videobarn. Og den fungerer, nu har vi gjort det på tekst, men den faktisk også fungerer, hvis vi tager et videoklip. Lad os tage det videoklip, der er under, som fylder hele skærmen. Nu trykker på det, dobbeltklikker på det, og så kommer mine muligheder herover, som jeg faktisk også har. Her har vi opacity, altså gennemsigtighed, som vi kiggede på før. Det er så det samme, vi snakker om. Nu er den helt væk. Så de samme ting, vi lige har kigget på, dem kan du også bruge på videoklip, hvilket er ret smart. Lad os kigge på den længere nede. Den hedder cropping. Jeg prøver lige at finde her. Prøver jeg lige at lægge et klip ovenpå, så vi kan se det.
lægger mit klip ovenpå her. Og så kan vi crop den, og crop det er ligesom at beskære. Nu beskærer jeg i venstre side, og også i højre. Så kan I se, nu er jeg kun i midten her. Det er simpelthen beskær, det er crop. Det kan man også lege med her. Og crop i siderne. Man kan også lave en softness, så den lidt blød i kanterne. Det er også ret smart, hvis man vil lave det. Så er der stabilization, og det er at gøre det mere stabilt. Nu har jeg jo optaget det her med stativ, ligesom jeg optager nu, så det er jo meget stabilt. Men hvis du for eksempel havde det håndholdt kamera, og det sådan rystede en del, så kan du gå ind under stabilisation, og det kan hjælpe ret meget. Jeg har ikke lige et klip, jeg kan vise det på her, men nu ved du i hvert fald, det er herinde, så kan du slå det til. Og så dobbeltklik, så menuen kommer ud, og så tryk stabilize. Så kan man vælge forskellige ting, og så kan du arbejde med, hvad der fungerer bedst der. Så der er alle mulige forskellige, man kan bruge. De er ret seje. Det er simpelthen tekst og titles her. Det er ret essentielt. Det er noget, jeg bruger nærmest i hver program, jeg selv laver i hvert fald. Ja. Jeg synes faktisk bare, at vi skal stoppe den der. Nu har vi ligesom været igennem en masse forskellige ting, om hvordan man ligesom kunne åbne programmet og se og starte et nyt projekt selv. Hvordan man har kunne redigere, lave simple klip og hive videoer ind fra en skrivebord og forskellige andre steder. Så det her har været sådan en introduktion til simpel videoredigering. Og så vil jeg egentlig lægge det op til dig selv og ligesom også selv dykke dybere ned i programmet, hvis det er noget, du synes kunne være sjovt. DaVinci er i hvert fald et godt og super gratis, 100% gratis for den sags skyld, program, man kan bruge. Så hvis du har set med i det tidligere, så har du ligesom haft det hele med. Men hvis du kun har set det her afsnit, så kan du gå tilbage til Midtjyllands Facebook og YouTube-kanal, og så gå ind og se det tidligere, hvor jeg viser, hvordan man downloader det, og ligesom går igennem alle de andre ting. Men det var sådan set alt for denne serie, så tusind tak for, at du så med, og på gensyn.